sammen, og velkommen til endnu en vlogdag. Først og fremmest, prøv lige at se her. Det hedder vist nok en dead cat, når man sætter sådan noget på mikrofoner. Så den skulle forhåbentlig give bedre lyd, for jeg synes godt nok, det har skrattet lidt her på det sidste, når vi har filmet udendørs specielt. Men I kommer lidt med rundt i dag. Vi har nogle ærner, vi skal. Vi skal jo til Thailand om en uge. Det kan faktisk godt være, når I ser den her video, at vi allerede er i Thailand. Lige nu er der altså 7 dage til. Og jeg har så smart begyndt at pakke og finde ud af, at jeg mangler lidt forskellige ting. Blandt andet et par sandaler. Så vi skal ind til byen og kigge på dem. Se om de er noget. De er sådan lidt peberede, så jeg ved ikke rigtigt, om jeg gør det. Men må se. Men jeg er i hvert fald så smart begyndt at pakke til turen. Jeg har en pose inde på gulvet med de forskellige ting, jeg skal have med. Et par søde hatte. Og nogle bikinier. Jeg har købt en badedragt, eller 100 år siden, jeg har gået med badedragt, men jeg har fundet sådan en sød en med nogle flæser på. Og en sød blå bikini. Der er lidt forskelligt hernede, og nogle søde nederdele og kjoler. Og så en cute taske, jeg har fundet. Den er sådan rigtig Thailand-agtig, ikke? I får det hele at se, når vi er i Thailand. Der var et lille sneak peek. Lille er lige ved at tage sin formiddagslur herinde i sin seng, så vi venter lige på, at hun vågner, så vi kan komme ud af døren. Men nu må jeg ellers have gjort mig klar, inden den lille mus vågner. Blev jeg klar til dagen? Ja, lidt makeup pynter altid på det, ikke? Som man siger. Skal jeg bare lige have lidt neglelak på mine fingre. Og ja, lidt nyt neglelak på tæerne. Det var jeg bare rimelig afskallet. Det går ikke, når man skal ind og prøve sandaler i en fin butik. Så må man have nyt neglelak på. Jeg vil også lige huske at sige, at den her video er altså i samarbejde med Leovis, som jeg jo, som I ved, har indgået større samarbejde med. Det kommer jeg ind på senere, men jeg vil faktisk lige vise jer en af de ting fra dem, som jeg er rigtig glad for. Og det er den her neglelakfjerner. Den er nemlig både svanemærket og astmaallergimærket. Den er mega effektiv, selvom at der ikke er acetone og alt det der stads i. Og så lugter den ikke som om, at man har smadret skabet i kemilokalet. Der er vist en, der er vågen herinde. Hej, skat. Hej. Er du vågen nu? Ja. Hej, Nulla. Vi skal vi snart have sat den seng lidt ned, hva'? Er det færdigt at kigge på? Hej, hej. Bæh. Hej. Og hvad er det? Ouch. Bæh. Kan du kigge den? Vi skal have noget frokost, inden vi skal gå. Lili, kan du vinke? Vinke! Nød! Dygtig! Vi har lige lært at vinke. Det er så cute, når hun gør det. Kan du vinke? Ja, det er så flot, skat! Du er så dygtig! Mm. Lili sidder lige og får lidt frokost, inden vi skal gå, ikke? Hej! Hej, smager det godt? Hej! Nu bliver vi klar, ikke, Lili? Nå, vi glemte lige, at vi egentlig også skulle have frokost. Så nu skal vi lige herind og have 2 pizzabrød med panami. Så er der mad. Okay, prøv lige at se her. Den ser jo monster god ud. Der er allerede ikke ude. Er den god? Ja, virkelig god. Det er noget, der hedder nordisk falafel, hvis I skulle være interesseret. Det er på Østerbro. Herind og kigge på sandaler. Det var dem her, jeg havde i tankerne, så nu må jeg lige prøve. Det er sådan nogle klassiske sandaler, kan man sige. Meget pæne, må man sige. Meget flotte. Ej, det er en flot farve også. Det er sådan lidt syret at stå i den her jakke. Ja, man skal lige... Hej. Hej. Hej.
Et par sandaler rigere. Eller fattigere. Fattigere, hedder det vel. Specielt herinde. Det er altså lidt dyrt, men de var flot. Jeg tænker også, det er sådan, jeg bruger i mange år, ikke? Så retfærdigt gør købet lidt. Nå, hvor så? Ja, hvor skal vi så hen? Det går så, vi skulle til at smutte videre, eller hvad? Jo. Er der noget, du gerne vil kigge på? Jeg tror, det passer meget godt. Vi skal jo lige hele vejen igennem byen. Vi skal ud til Katrine og Adam, vores venner, og spise en lille eftermiddagskage. Vi bor ude i Carlsbergbyen i øjeblikket, fordi de er ved at bygge om. Lille, hun er bare helt øje med Frida. Jeg synes, det er spændende. Er de for glade lige hernede? Ja, det er spændende. Nå. Hvornår rejser vi? Vi rejser om en uge. Jeg ved ikke, om jeg er jeres, tror jeg ikke farvet, eller er det meget tændt. Man kan ikke sige. Er det Pink Wednesday, Adam? Fuldstændig ensfarvet. Camouflage. Hej. Gør sådan her. Vinke, vinke. Du er ikke impressed. Med camera shy. Vinke, lille. Ej, nu står vi i træet. Jeg tænker bare, hvad fanden har jeg gang i? Kan du vinke? Vi ses senere, tror jeg. Nej, nu kan vi ikke. Kom nu. Kan du ikke? Nej, jeg ved, du kan. Du gider bare. Skal vi gøre det på kommando? Vi ses. Kan vi ses? Hej, hej, Frida. Hej. Kan du også vinke? Hej, hej, Frida. Kan du vinke? Kom ind, du skal ikke vinke. Nu smutter vi en føtex. Lille accident, selvfølgelig lige efter vi er gået, så skal lige have tørnet til. Så det bliver et bilblæskift. Så er vi klar til Føtex, det lykkedes. Og vi skiftede måsen, ikke? Yeah. Eller ikke måsen, bare blæen, ikke? Nuller. Vi skiftede blæen. Yeah! Yeah! For gæster i morgen, så vi skal købe ind til gæstemad. Og så vil vi se, om vi også kan få købt lidt solcreme. Vi har tænkt os, at vi vil prøve at lave vok til vores gæster i morgen. Og jeg ved jo, at Levevis laver tusindvis af produkter, så vi prøver at se, om vi kan handle alt fra dem. Så vi må se, om det lykkes. Har vi fundet solcremen? Sådan. Bedste test. Kan du have den? Okay. Hvad tundeller? Nå, skat. Er det så sjovt, at du bare jonglerer? Jeg tror, hun synes, det er virkelig morsomt. Men prøv lige igen. Jeg tror, vi må jonglere noget mere derhjemme. Nu bliver hun nødt til at blive god til det her, skat, fordi hun lille synes, det er en fest. Babypatsen, så begynder du at grine. Ej, hvor du sød, lille skat. Det er det fedeste, hva'? 1, 2, 3, nu.
Jeg tror, vi er nødt til at købe en stak af de her med hjem, fordi det er seriøst et hit at jonglere med. Ikke Lili? Det sjoveste legetøj ever. Vi får som sagt gæster i morgen, så vi skal også have noget lidt ind til noget wokmad, vi skal lave. Vi prøver som sagt at spise lidt vegetarisk / vegansk i øjeblikket. Så det bliver masser af grøntsager. Masser af grøntsager. Ja. Masser af grøntsager. Kigger vi efter? Min agent Christina Barré har fødselsdag og holder fødselsdag, og jeg skal med. Men vi er ikke rigtig nået hjem, og klokken er mange, så jeg overvejer lidt bare at købe et eller andet t-shirtværk her, og så lige en rød læbestift. Og så kører jeg videre til fest, i stedet for at tage hjem først. Jeg synes ikke rigtig, jeg kan komme i striktrøje. Det kunne godt gå med jeans og en t-shirt og rød læbestift. Måske. Der er faktisk bare sådan en simpel en her. Og så bare røde læber. Ja. Det tror jeg, det er jo så meget cool ud. Den tager vi. Det tror jeg, skal gøre. Perfekt. Det er en lidt nem, hurtig løsning, ikke? Man har lidt travlt. Man må finde på det. Og en læbestift. Jeg har en læbestift. Skide godt. Så fik vi handlet, og det lykkedes faktisk at købe alt inden for levevis. Undtagen kokosmælk, men det er faktisk lidt i tvivl om, de har. Det kan godt være, det bare var udsolgt. De har jo sindssygt mange produkter. Altså lige fra cremer til grøntsager til toiletpapir og bleer, plejeprodukter, og jeg ved faktisk ikke, hvad de ikke laver nærmest. Så der er lidt at vælge imellem. Vi gør sådan lidt op i, at det er svanemærket og astmalegimærket og økologi, og det er meget det, de går op i, så det er noget, vi køber rigtig tit. Nu er vi smut videre. Du skal gøre dig klar. Jeg skal ud i bilen og have min nye t-shirt på, har rød læbestift og gør mig klar til fest. Vi skal hjem og putte. Vi skal hjem og putte. Lige er træt og skal have noget mad. Skal vi smutte? Gør vi. Skal man lige at skifte tøj her på bagsiden? Det ved de andre bilister, tænker. Så, vi er klar. Det er da okay, er det ikke? Det er så flot. Så jeg er kommet hen på baren, og jeg har fået læbestift på og hvid t-shirt. Så jeg vil være klar til fest. Lidt hurtig løsning i sidste øjeblik. Jeg synes egentlig, det fungerer okay. Det er altid godt at have sådan en rød læbestift med i tasken, så kan man næsten altid blive klar på 5 minutter. Men nu må jeg heller godt til fest. Det er dejligt. Det var dejligt at være ude, men det er også dejligt at være hjemme igen. Christoffer lige sendte mig det her billede. Så nu skal jeg bare kysse hende på panden. Men fordi jeg kiggede med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at følge med. Men vi ses i næste video.